Altså, hvad er det, du får ud af det, spørger de mig? Man slipper alle bekymringer, og man tænker bare, yes, så er jeg hjemme. Og vi stod herovre som sild i en tynde, og alle mennesker stod bare og sang, i dag er Brøndbys fødselsdag. Det var simpelthen så fedt. Jeg vil vide, at jeg har den her plads. Jeg vil ikke komme 2 timer før for at håbe på, at jeg får en god plads. Jeg vil have min plads. Man føler sig også hjemme her. Det er også hårdt at sidde her og se, når vi tager over, men så har vi i hvert fald hils på kammeraterne. Og får styrket de der bånd, også med alle de andre, som man ser herude. Jeg har jo fået venskaber herude, som jeg aldrig ville have fået ellers. Jeg kunne ikke blive fans af Greve eller Hvidovre eller Roskilde. Jeg vil aldrig kunne blive anden fans end Brøndby. Det er for evigt. Det er en del af mig, og det vil det altid være. Det der, det vil jeg være en del af.